I dag så filmer jeg en madvlog, what I eat in a day. Så hvis du gerne vil se hvad og hvor meget jeg spiser, når jeg skal tabe mig, så skal du også se med i dag. Godmorgen alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Heba og velkommen til. Det her det er Danmarks absolut allerbedste pigekanal med alt fra sundhed til skønhed. Og ja, i dag så filmer jeg altså en madvlog. Der er rigtig mange piger, der har spurgt, om jeg ikke vil lave sådan en her what I eat in a day video. For bare at give lidt inspiration og vise hvad og hvor meget jeg spiser i løbet af dagen, når jeg skal tabe mig. Så det tænker jeg, jeg vil gøre i dag. Klokken den er 8:48. Jeg har lige afleveret Amir i børnehave. Og nu er det tid til dagens første måltid. Og det er faktisk lidt flot, fordi jeg er kommet i rigtig julehumør, som I kan se. Og jeg har også mine super fine blomstrede sokker på. Og mine lyserøde sudsko. Og strømperne, dem har jeg altså stjålet fra mine små søstre, fordi dem gør ikke det. Lige inden vi går i gang med den her madblok, så skal jeg altså lige huske at sige, at det er ikke fordi, jeg er i gang med at tabe mig, og jeg vejer ikke mad, jeg spiser ikke efter en kostplan. Jeg spiser efter, hvad jeg synes, altså sund mad, der er varieret, der er lækkert, og som er proteinrigt. Men i dag, så skal jeg have skyr til morgenmad. Og for jeres skyld, så har jeg altså tænkt mig at veje den mad, jeg spiser, bare så I kan få en idé om, hvor meget hvad og hvor meget jeg spiser. Hvis det er, at du skal tage efter, så skal du også huske på, at du skal gå ind og regne ud, hvor meget du skal spise. Lad være med bare at kopiere det, jeg gør. Du kan blive inspireret, du kan få gode idéer, gode opskrifter osv. Men for din egen skyld, gå ind og regne det ud, og så forhold dig til det. Og her kommer dagens første råd, så hvis du skal tage efter, så skal du altså gøre dine tallerkener og skåle mindre, fordi vi har faktisk en tendens til, når vi skal spise, at bare fylde tallerkenen op, og det er ligegyldigt, hvor stor din tallerken eller din madskål er. Så derfor gør tallerkenen mindre eller skålen mindre, så vil du automatisk også spise mindre. Så 150 gram skyr, og til det så spiser jeg også enten økologiske cornflakes eller havrefras, og det hele det er groft og det er uden sukker, men i dag så tager jeg altså nogle økologiske cornflakes. Det her det er rigtig lækkert og rigtig sundt, men I skal passe på, hvis I skal tabe jer, at I ikke spiser for meget af det her, for det kan man nemt komme til, og en lille portion indeholder mange kalorier. Og der tager jeg så 10 gram, og så tager jeg også en lille håndfuld hindbær og blåbær. Det her det er så dagens morgenmad, det ser så lækkert ud, og for at være sikker på, at I ikke spiser for meget eller for lidt i løbet af dagen, så brug appen LiveSum. Først så går man ind i morgenmad, for det er det, vi spiser lige nu. Så trykker jeg på stregkodescanneren heroppe, så tager jeg så de produkter, jeg har brugt, og scanner dem. Som I kan se, så går man herop og taster ind, hvor meget man har spist. Og så ser det sådan her ud. Til morgenmad har vi spist de her ting, og vi har spist 150 kalorier, det står lige her. Og så meget sukker og protein og kulhydrater er der i den mad, vi har spist. Og hvis man lige går tilbage og så lige scroller op, så kan man se her, hvad du har spist, hvor meget du har forbrændt, og så hvor meget du har tilbage. Det her det er så super nemt og smart, og kan hjælpe jer rigtig langt på vejen, hvis I gerne vil tabe jer. Og nu er det altså ikke fordi, at I skal gå ind og veje jeres mad hver eneste dag. Men det I kan gøre, det I kan gøre det i en periode, bare lige for at få en idé om, hvor meget I spiser. Når der er, I så har fået sådan en idé om, hvad I skal spise og hvor meget I skal spise, så kan I bare stoppe med at bruge den her app. Men brug den, og fortæl mig, hvad I synes om den. Nu skal jeg så ned og arbejde, så jeg tager lige min mad, går ned og arbejder, og så ses vi igen, når jeg skal spise frokost. Ciao! Så er klokken blevet 12, og det er tid til at holde en pause og gå op og træne. Og jeg tænker, at jeg lige vil vise jer, hvad jeg tager af tilskud, når jeg skal op og træne. De dage, jeg træner, så tager jeg noget kreatin og noget aminosyre. De her to, de gør sådan set, at man ikke bliver så øm, og sådan set, at musklerne restituerer hurtigere, og man er klar til at træne igen lidt hurtigere. En gang imellem, så tager jeg også den her C4. Det er en pre-workout, det er koffein, det er en energidrink. Og det her, det er som sagt noget, jeg tager efter behov. Og det gør jeg, fordi at jeg har det sådan lidt, at man skal mærke lidt på sig selv, hvis det er, at du er træt, hvis du har sovet dårligt eller ikke har fået nok søvn. Så kunne det være en god idé med den her. Men ellers så synes jeg, at man skal prøve at holde sig lidt skaldet ned på koffein, fordi det er jo ikke så sundt. Det næste, jeg tager, det er mine vitaminpiller. Jeg har omega-3. Og så tager jeg dem her for at få styrket hud, hår og negle. Og med hensyn til maden, så spiser jeg ikke frokost alle dagene. Som sagt, så lytter jeg til min krop, og så spiser jeg det, jeg har lyst til, når jeg har lyst til det. Så er jeg tilbage fra træning, og klokken den er lidt i 3, som I kan se. Og jeg er virkelig, virkelig sulten, for jeg har slet ikke spist noget endnu. Og jeg ved godt, at man normalt siger, at det er bedst at tage noget protein lige efter, man har trænet. Men jeg vil så også sige, at med mindre at du skal være en model, eller et bodybuilder, eller at stille op i en konkurrence, så behøver du ikke at være så firkantet og tage det helt så bogstaveligt. Selvfølgelig er det bedst at tage noget protein lige efter, du har trænet, men hvis du engang med ikke gør det, så sker der altså ikke noget ved det. Men ja, nu skal jeg have lavet noget rispapir med kylling og en masse grøntsager. Det er super, super nemt og super, super lækkert. Og det tager kun 5 minutter at lave. Jeg har tilberedt kyllingen på forhånd. Det har jeg altid i køleskabet. Jeg har altid en stor bøtte med kogt kylling. Ja, I hørte rigtigt. Det er kogt kylling. Det er lækkert, det er nemt, det er sundt. Så er det bare at tage kyllingen frem, varme den, kom krydderier på, og så bare lave de her ruller med rispapir. Jeg kan lige vise jer, hvad jeg drikker lige nu.
Jeg har købt sådan en her Aquador med hyldeblomst og limonade. Og jeg har faktisk ikke smagt den her før, så det gør jeg lige. Den smager ikke så godt. Jeg kan faktisk bedre lide den røde Aquador. Så kommer jeg lige herover og tilbereder min kylling. Som jeg sagde, så har jeg altid kyllingen i køleskabet. Jeg ved godt, det ikke ser så lækkert ud, men når det er, det kommer op på panden med noget krydderi, så bliver det rigtig, rigtig lækkert. Og selvfølgelig rispapir, og jeg bruger dem her fra Aldi. Så er jeg færdig og mad på 5 minutter. Klokken er 6:15, som I kan se. Og nu er det tid til at lave noget aftensmad. Så i dag så kommer jeg til at vise jer en af mine favoritopskrifter på hurtig, nem og sund og lækker laks. Og alt hvad I skal bruge, det er faktisk bare noget laks, noget broccoli og nogle dips. Når det er i varer og sådan noget, så skal I huske at gøre det før I har tilberedt maden, og ikke efter. Så er laksen klar. Den skal bare i ovnen i cirka 15 minutter på 200 grader. Så alle sammen, så er aftensmaden klar. Som I kan se, det ser super lækkert ud. 40 gram jasminris, et stykke laks, noget majs, 150 gram broccoli og en lille gulerod. Nu er klokken blevet 22, Amir er blevet puttet, og jeg har været nede og arbejde. Men det er tid til lidt aftensnacks. Min mand og jeg, vi har den her tradition, at vi faktisk går ind og ser serie om aftenen, Amir er blevet puttet. Og der plejer vi at tage noget frugt. Og i dag vil jeg gerne have sådan en her. Men husk på, når det kommer til kalorier og alt det her, det er fint at tælle, det er fint at veje sin mad, og fint at danne sig sådan en overblik og en idé om, hvad man skal spise og hvor meget man skal spise. Men lad være med at hænge for meget fast i de her tal. Det her, det er bare et tal. Det kan umuligt være præcist. Og min madvlog her er altså ikke ment som... Og min madvlog her er ikke ment som, at nu skal man spise kylling til frokost og laks til aftensmad. Det er det altså ikke. Det I kan bruge det tør i, og det I ikke kan bruge, det ignorerer I fuldstændig. Det her, det er jeres liv. Så gør det, der passer jer, så det passer ind i jeres liv. Og med de her magiske ord, så vil jeg afslutte min vlog. Tusind tak, fordi at du så med. Husk, kommenter, hvis du har nogle spørgsmål. Abonner på min kanal, hvis du kan lide den her video. Husk også at like den. Og så håber jeg, at vi ses næste gang. Bye!